En halv magic loop, det har du måske ikke helt hørt om, men det er der, hvor din pin, din rundpin, den er ikke helt lang nok til magic loop, men den er for lang til ligesom at nå hele vejen rundt. Så har jeg bare en lykke hængende her, og hvis du tænker magic loop, hvad er nu det? Så klik på det lille i heroppe, så vil jeg tage dig til en video, der viser, hvordan du strikker magic loop, og så kan du se den her efterfølgende. Men her der viser jeg altså en halv magic loop. Nu har jeg strikket et stykke, så hiver jeg bare i min pin. Jeg har sat en omgang markør her, så jeg altid ved, hvor min omgang den er. Og så strikker jeg et stykke igen. Jeg får lige maskerne op på pinden, så det passer. Og jeg er ved at strikke en rib, så jeg skal lige være sikker. Jo, jeg skal til en ret. Så strikker jeg bare igen, indtil jeg synes, at jeg trænger til at hive lidt i pinden. Det er altså en halv magic loop, kalder jeg den. Den kan hedde så meget andet. Når pinden lige er lidt for kort til magic loop, men lidt for lang til at nå rundt, så er det altså bare sådan her, jeg gør det. Tjup, trækker i pinden. Jeg er sluttet på en rang, ja. Og det gør jeg bare sådan med jævne mellemrum, mens jeg vender mit striktøj. Nu er mit striktøj lige det største at have liggende her foran kameraet, fordi det er en sweater. Så sådan der. Og sådan bliver jeg altså bare ved med at strikke og hive. Og nogle gange, når man strikker en raglandssweater eller en hue ned fra jer op, så når man til et tidspunkt, hvor det er, at pinden den ligesom bliver træls, og den er ikke helt klar til magic loop endnu, og man har måske ikke lige en anden pin, der passer, så er det her lille trick her altså meget fint. En halv magic loop.